Nadveren er et ritual i den kristne tradition, som blev indstiftet ved Kristi sidste måltid. Ritualet kaldes af nogle trossamfund også kommunion, som refererer til fællesskabet og foreningen mellem Kristus og kirken, og kirkens medlemmer imellem. Andre trossamfund kalder ritualet for eukaristi, som er taksigelse på græsk, fordi Kristus tog et brød og bærer med vin og takkede. Alle kirkesamfund har det til fælles, at de fejrer nadver, og de ser det som et symbol på Kristi selvhengivelse. At han gav og stadig giver sig selv helt og aldeles. Og det er dette, som er udgangspunktet for den troendes forhold til Gud. Det er dette, som grundlægger den nye pagt egentligt. Samfundets nadversyn kan opdeles ved, hvordan man svarer på, om Kristus virkelig er nærværende, og om han er det for alle, der modtager nadverelementerne. Hvis man ikke mener, at Kristus virkelig er nærværende under nadveren, har man et symbolsk syn på nadveren, og mener, at nadverritualet er til for ihukommelse af Jesus, altså at man mindes ved, at han gav sit legeme og blod for vores frelses skyld. Hvis man som modsat mener, at Kristus virkelig er nærværende, så har man et reelt procentsyn, men det varierer så fra kirkesamfund til kirkesamfund, om man mener, at hans legeme og blod åndeligt er nærværende, eller om det sådan reelt og substantielt er nærværende. Det varierer, om han er nærværende for alle, der modtager nadverelementerne, om nadverelementerne forvandles eller ej, og om denne forvandling kan forstås og skal beskrives med logiske begreber. For dem med det symbolske syn på nadveren, også kaldt memorialister, er formålet med nadverritualet altså at ihukomme Jesus, og at forkynde ham indtil han kommer igen. Traditionelt har det at ihukomme indebåret mere end blot at erindre eller mindes, men også at prise ham, at høre hans løfte om syndernes forladelse, at forkynde hans lidelse og død for vores frelses skyld, at takke og ære ham for hans nåde og barmhjertighed. Man kan sige, at Helligånden kan bruge dette ritual til at skabe taknemmelighed og til at nære troen indefra. For dem så næres troen ved at reflektere over, hvad Jesus har gjort for dig. Når memorialisterne læser indstiftelsesordene, dette er mit legeme og dette er mit blod, forstår de ordet er, som var det repræsenterer eller betyder eller symboliserer, ligesom det må være, når Jesus siger, jeg er døren, eller jeg er det sande vintræ. Og i samme øjeblik, men berettet fra Lukas evangeliet, siger Kristus jo, at det bærer er den nye pagt ved mit blod. Så hvis man insisterer på en streng tolkning af er, så opstår der et logisk problem, da alle jo er enige om, at bæret jo ikke bogstaveligt er en pagt. Der er altså intet i vejen for, at er betyder at repræsentere. Hvis vi går væk fra indstiftelsesordene, så rejser memorialisterne også en kritik af deres modstanders læsning af Johannes evangeliet, kapitel 6, vers 47-64, som de mener vedrører troen på Jesus til det evige liv, ikke nadveren. Jesus bruger billedet om brød, da mange folk, der følger ham, kun gør det på grund af miraklerne. Han har faktisk lige bespist 5.000 mennesker, så han vil forklare, at han er livets brød. Det handler om troen på ham, så der står, den der tror har evigt liv. Undervejs nævner han kød, og i samtalen med hans disciple bagefter nævner han, at kødet ikke gør gavn, men det er ånden, der gør levende, og han afslutter igen med at referere til tro. Så det må dreje sig om tro, og ikke at der forekommer en væsensmæssig forbindelse mellem troende og Kristus, når man modtager nadveren. Og når Paulus skriver om delagtighed i Jesu legeme og Jesu blod, betyder det en påmindelse om, eller en fejring af de goder, som de troende har delt af, på grund af Kristi død og opstandelse. Ikke en reel forening eller fællesskab mellem den troende og Kristus. Disse argumenter var mest rettet mod de kirkesamfund, der forstår realprocensen som objektiv og substantiel, udover de sidste to argumenter, som også er rettet mod midterpositionen, også kaldt spiritualprocens, altså den åndelige tilstedeværelse af Kristi legeme og blod. Den holdes af metodister, presbyterianere og anglikanere. For at forstå deres nadversyn kan man læse i Westminster-bekendelsen for presbyterianere og i de 39 artikler for anglikanerne, men de er nærmest identiske. For disse kirkesamfund er nadverritualet selvfølgelig også en ihukommelse og et symbol, men det er også et middel til åndelig næring og vækst, fordi man ved fortæring af nadverelementerne tager del i Jesu legeme og blod, og man fortærer Jesus, ikke med munden dog, men med ånden. Det er delagtighed og fællesskab med Gud og kirken imellem, som foregår i ånden, ved Helligånden. Man siger, at under ritualet så er nadverelementerne sakramentalt forbundet med Kristi legeme og blod. Ligesom ved dåben, hvor presbyterianerne kan sige, at dåben frelser, da genfødslen og vanddåben er sakramentalt forbundet,
kan det sige, at brødet er Jesu legeme, og vinen er Jesu brød, uden at Jesus fysisk eller legemligt er til stede, da de to er sakramentalt forenet. Og ligesom ved dåben, hvor ikke alle døbte bliver frelst, er det her kun de udvalgte, der ved modtagelsen af nadverelementerne faktisk modtager og fortærer Kristi legeme og blod. Mennesker, der ikke tror, modtager ikke Kristi legeme og blod, og vil i modtagelsen af nadverelementerne spise og drikke sig til dom. Presbyterianerne vil påstå, at givet Johannes evangelie kapitel 6 handler om nadveren, så stemmer dette skriftsted kun overens med deres nadversyn, i det alle, der spiser Kristi legeme og drikker Kristi blod, skal have evigt liv. Alle, der reelt modtager Kristi legeme og blod under dette nadversyn, har jo nemlig et evigt liv. Mens der er folk, som under det lutherske, det katolske og det ortodokse nadversyn reelt kan modtage Kristi legeme og blod, i det Kristus er legemligt til stede, men som ikke har evigt liv, da de ikke tror. Nu skal vi se på den dybere strid om, hvor Kristi herliggjorte legeme egentlig befinder sig, og om hans guddommeligt allesteds nærvær også gælder for hans fysiske krop og blod. Her argumenterede det reformerede fløj med det klassiske dogme, at det endelige ikke kan rumme det uendelige. Zwingli mente, at da Kristus er et sandt menneske, må hans krop logisk set også være underlagt den menneskelige begrænsning, kun at være et sted ad gangen. Hvis man påstår andet, ophæver man jo reelt hans sande menneskelighed. Da Kristus ifølge trosbekendelsen for til himmels, må hans fysiske legeme derfor i dag være placeret ved Gud Faders højre hånd. Ja, Kristus er ganske vist en guddommelig person med to naturer, men for de reformerede forbliver de to naturer skarpt adskilte og distinkte. Den menneskelige natur kan ikke bare modtage guddommelige egenskaber, og derfor kan Kristi fysiske legeme heller ikke være allesteds nærværende, og det kan derfor heller ikke være fysisk til stede i nadverrådet. Luther afviste, at ved Gud Faders højre hånd var et fysisk sted. Nej, det er et udtryk for Guds altomfattende magt, og da Guds magt er overalt, må Kristi herliggjorte legeme også være det. Luther forklarede, at Kristi legemlige nærvær sker på en helt særlig, uomskrivelig måde. Fordi Kristi guddommelige og menneskelige natur er uadskilligt forenet, kan hans krop være reelt til stede i brødet, uden at fylde rummet ud sådan lokalt eller geometrisk. Guddommelige egenskaber kan altså meddeles hans menneskelighed, på grund af Kristi persons enhed. Det er præcis samme årsag til, at Maria er Guds moder, og ikke bare Jesu moder, som var stadfæstet i Kalkedon. For lutheranerne må den menneskelige fornuft altså bøje sig for troen. Nu til den objektive realpræsens, altså tilværelsen af legeme og blod, afhænger ikke længere af subjektet, altså mennesket, og jeg vil starte med katolikernes syn, som kaldes transsubstantiation, og det betyder ordret, at et stofs substans forandres eller forvandles. Den katolske kirke bruger altså Aristoteles skelnen mellem et stofs accidenser, altså det der med sanserne kan opleves, og et stofs substans, altså stoffets egentlige væsen, hvad stoffet egentligt er. Brød og vin ophører altså med egentligt, altså substantielt, at være brød og vin, men har stadig form, lugt og smag som brød og vin. Altså atomerne, de ændrer sig bare heller ikke, kun ved enkelte mirakler. Grunden til protestanternes fordømmelse af dette syn er dels, at de mener det er forkert, dels at det er forkert at binde samvittighederne til dette syn, som man gjorde ved Tridentinerkoncilet, og dels de misbrug og den overtro, som det naturligvis medfører. Katolikkerne ser på nadveren som en repræsentation, altså en aktualisering af det offer, som Jesus gjorde på korset. Altså Kristi offer og nadverens offer er ét eneste offer. Offermåden er bare forskellig. Det mere skelsættende er nok, at under messen frembringer præsten dette offer, nemlig Kristus selv, hvilket så behager Gud Fader objektivt. Og Gud Fader bevæger sig til at skænke nåde og omvendelse, og derfor virker nadveren altså syndsforladelse. Denne tovejs ofring kan forstås ved, at Jesus agerer nemlig stadig som ypperste præst, altså som mellemmand, men da kirken er forenet med Kristus, er kirken jo selv med til at ofre. Offeret rummer altså en uendelig mængde nåde, som så kan delvist modtages af og indgydes i dem, som deltager i ritualet. Og faktisk også til dem, som præsten bare offeret frem på vegne af. Den nåde, som så gøres tilgængelig i offeret, bruger Gud til at eftergive veniale synder, eftergive de timelige straffe for synd, og gøre mennesket i stand til at elske fuldkomment.
For at gøre det lidt simpelt, så foregår der simpelthen en udveksling under nadverritualet, hvor du får tilbudt Kristi uendelige fortjenester, men det er så op til dig at være åben og modtagelig for denne nåde, for at den så kan forvandle din sjæl og gøre dig i stand til at leve et bedre og mere kærligt liv. Fordi man under nadverritualet har adgang til alle Kristi fortjenester, opstod der en efterspørgsel efter personlige messer. Der var særligt 2 praksiser. Den ene var sjælemesser, som var betalt til kirken af efterladte, hvor præsten så bærer offeret frem for Gud på vegne af den afdøde. Den anden er privatmesser, hvor præsten bærer offeret frem på vegne af den betalende. Dette foregik vel at mærke uden en menighed. Der opstod også en praksis om, at fordi Kristus substantielt er til stede i nadverelementerne, så skulle man undgå så vidt muligt at spilde vinen. Af den grund så kirken sig nødsaget til at udelukke almindelige mennesker at modtage vinen. Det var kun præsterne og diakonerne, der modtog den. Katolikkerne mener dog, at lægfolkene i en forstand stadig modtager Kristi blod, i det de modtager Kristi legeme. Protestanterne mener, at et sakramente kun er et sakramente, når det bruges efter det formål, det er indstiftet. Her opfordrer katolikker altså folk til at tilbede det forvandlede brød, som man sætter i monstranser. Man afholder processioner, hvor man går gennem gade med Kristi legeme. Mange af disse misbrug menes altså at være bygget på transubstantiationslæren, og også derfor forkaster protestanter lærerne. Det ortodokse syn minder om det katolske, i det de også mener, at der sker en reel forvandling af brødet og vinen. De afviser dog at bruge aristoteliske begreber som substans og accidenser til rationelt at forklare det. For dem forbliver det et helligt og urensageligt mysterium. For at undgå at spilde vinen under uddelingen har de en praksis, hvor det indviede brød lægges ned i kalken med vinen, hvorefter præsten uddeler begge dele på én gang til de troende ved hjælp af sådan en liturgisk ske. I modsætning til den katolske kirke skal eukaristien altså modtages under begge skikkelser, og elementerne skal fortæres, ikke betragtes, og særligt ikke offentligt. Der er ikke samme tovejs offertanke som katolikkerne, men formålet med dette mysterium, ligesom med de 6 andre af kirkens mysterier, er at vokse i den her ontologiske eller væsensmæssige forening med Gud, altså guddommeliggørelse, eller teosis. En anden vigtig forskel er, at den ortodokse kirke bruger syret eller gæret brød, i stedet for det usyrede brød, som man jo kender oprindeligt fra den jødiske påsketradition og den vestlige kirke selvfølgelig. Det syrede brød, som hæver og er fuldt af liv, bruges for netop at symbolisere Kristi opstandelse og det nye liv i ånden. Det virker måske ikke som en stor uenighed, men det var en af hovedårsagerne til, at den store skisma mellem øst og vest skete. Så skal vi til det sidste nadversyn. For lutheranerne modtager alle, altså troende såvel som ikke troende, Kristi legeme og blod, når man modtager brødet og vinen. Og her lægges der enorm vægt på, at det ikke er afhængigt af kvaliteten af sin tro, eller præstens troskab for den sags skyld. Alle troende modtager Kristus til frelse. Man mener dog ikke, at brødet er forvandlet til Kristi legeme og vinen forvandlet til Kristi blod. Brødet og vinen er ikke ophørt med at være brød og vin. Det kan sammenlignes med inkarnationen, ligesom at Kristus har 2 naturer, en sand menneskenatur og en sand guddommelig natur, som er forenet, men uden sammenblanding. På samme måde forbliver brødet brød og vinen vin, men nu altså i lige så høj grad legeme og blod. Her er det vigtigt at understrege, at der ikke er tale om en impanation, altså Kristus er ikke sand Gud, sand menneske og sand brød, men der er tale om sådan en sakramental forening, ikke en hypostatisk forening. Nadveren har særligt det formål at styrke troen på syndernes forladelse, som så styrker den her væsensmæssige eller ontologiske forening mellem Kristus og dig til resten af kirken. Dette medfører, at det indre menneske vokser frem, og at man langsomt genoprettes eller helbredes. For lutheraner fungerer det sådan, at Kristi legeme og blod er til stede i kraft af ordet, og under det brug, som Kristus har institueret. Det er altså til stede fra konsekrationen til uddelingen og modtagelsen. Der er altså bred enighed om, hvornår nadverelementerne på alteret bliver til legeme og blod, men ikke rigtigt, hvornår det ophører. I grove træk er der 2 opfattelser, som jeg tillader mig at kalde den klassiske opfattelse og brugsopfattelsen. Først brugsopfattelsen, som er, at nærværet er tæt knyttet til handlingen i sådan en grad, at når brugen ophører den sakramentale forening. Man kan sige, at den resterende vin i kalken efter måltidet ikke længere er Kristi blod, og det derfor ikke længere skal behandles af bødigt eller med respekt.
Man kan genbruge bladder og vin, man kan hælde vinen ud på jorden eller i sakristiet eller i en håndvask. Vigtigt er det dog, at handlingen, altså måltidet, holdes helligt og behandles med respekt. Den klassiske opfattelse vil ikke diktere så præcist, hvornår Kristi legemlige nærvær ophører, og med befaling om at spise og drikke vil man derfor konsumere alt den indviede brød og vin, gerne før ritualet er overstået. Med denne usikkerhed om hvorvidt Kristi legemlige nærvær er ophørt, vil man derfor have det svært ved at hælde det ud og blande det tilbage med uindviet vin og brød. Hvad disse to opfattelser har til fælles er, at det i bedste fald er meget uheldigt at blande indviet vin og brød med ikke indviet vin og brød under nadveren. Handlingen skal holdes hellig. Det er lige vigtigt at sige, at Luther selv virkede til at have den klassiske opfattelse, men altså af en pastoral og sjælesørgerisk årsag. Han vil passe på menighedens samvittighed mod endeløse og ængstelige spørgsmål, og hellere fokusere på det primære, som for ham er, at Kristus er sandt til stede i modtagelsen. Men om en hændelse, hvor indviet brød blev lagt tilbage til ikke indviet brød, skrev han, at det er ophørt med at være Kristi legeme. Det virker inkonsistent, men faktum er, at Luther er i en sammenhæng, hvor han skal insistere på, at Kristi legeme og blod er sandeligt til stede i brødet og vinen, men samtidig insistere på, at det skal modtages og ikke tilbedes. Hvad end dit syn er på nadveren, så er det vigtigt at tale om, fordi Kristus indstiftede det, og fordi apostlene befalede kirken at holde nadver. Det ville de ikke have gjort, hvis det ikke var vigtigt.